Hej til alle folkene, så velkommen til den her video. I dag skal vi teste drink. Den har vi selv lavet. Yep. Så Ja, og Steven, vil du have lov til at sige ingredienser først? vindrue, altså saften, altså pres. Og Noget vand? mælk, multijuice, vand. Og så noget mega klamt juice. Ja, det krasser ret mig i halsen. Det er ligesom cigaretstrå. Lad os prøve. Jeg synes, den smager godt. Ja. Ej, nu kan jeg smage den her ulækre juice. Det smager ulækkert. Eller hvis I gerne prøver det herhjemme, så er det sjovt. Jamen, Steven, skal vi slutte af, eller? Ja, skal vi vise dem, hvad man laver? Jeg vil lige prøve. Ej, prøv med mig. Lys. Få dem lyser, hvis man... Prøv at tage en lommelygte og lys på det. Jeg skulle da bare lige se her. Det smager helt Jeg synes bare, vi skal tage at stoppe videoen. Eller vi stiller den bare lige på pause. Vi kommer tilbage lige om lidt. Vi skal lige finde noget mad, som vi kan prøve at æde. Okay. Moin. Ja, hej. Vi skal bare lige cykle over til Lasse, og så kommer... Og så tænder vi den helt igen, ikke?